Hej Thomas. Hej Thomas. Fedtede fingre, hot wings, bajer og store patter. Vi er på Hooters igen, og jeg har fanget 3 danske drenge, som er ved at lægge taktik for aftens strabasser. Hvor og hvordan kan vi have allermest? Hvad er planerne for i aften? Vi tager på Double Trouble, og så fester vi der indtil den lyse morgen. I skal ikke ud og danse med tvillingerne, eller? Nej, det var ikke lige frem på planen. Er I stive? Godt bedubet. Er I på stoffer? Hvorfor skal vi gøre sådan noget? Jeg forstår det ikke. De vil tydeligvis ikke ud med sproget her. Stemningen er intens. Vi er alle sammen lidt liderlige. Og hvor meget politi skal de... Hvor mange politimænd skal de op og slås med? Det er spændende. Vi ses bare derinde, drenge. Jeg er nødt til at tage med dem. Jeg er nødt til at undersøge, hvad der sker på sådan en aften. Hvad er det, der driver de unge mennesker ud i disse vanvittige beslutninger? Rasmus Pedersen, Hooters, praktikant. Let's do this club. When I woke up this morning, I did just what I should. Look in the mirror and smile because I'm feeling good. Jeg troede, jeg skulle ind på en bar sammen med de andre unge knejder, my boys. Det måtte jeg ikke. Jeg er ikke ung nok. Jeg har forsøgt at kamuflere mig. Og hvad der foregår inde bag de lukkede døre, må kun guderne vide. Og det, ja, for at sige det sådan. Jamen, jeg kan ikke blive ved med at sige, at de skjuler noget. Altså, jeg er ved at være træt af det her.